Velkommen til præsentationen af hovedudvalget DDS-program. Mit navn er Jakob Brød, og jeg er formand for DDS-program. I de følgende 10 minutter vil jeg forsøge at forklare jer, hvad det er, vi laver. I DDS-program arbejder vi ud fra en vision, der hedder alle ledere forstår og bruger vores attraktive program. Det betyder, at vi skal have et program, der er så attraktivt, at det er lige til at forstå, og alle har lyst til at bruge det. Der er vi ikke endnu, men vi arbejder intens på at nå derhen. Det er dog noget, der kommer til at tage adskillige år, før det rammer grupperne. Det betyder ikke, at vi ikke laver andre ting imens, men det her, det er der, hvor vi stiler hen imod. I DDS program påstår vi, at vi er eksperter på spejderideen. Derfor vil jeg i det følgende gennemgå spejderideen for jer. Spejderideen består overordnet af 3 dele. Den første handler om vores formål. Vores formål består i sig selv af flere dele. Den første er vores idégrundlag, som lyder: Det danske spejderkorps er en frivillig, ikke partipolitisk opdragende bevægelse af børn og unge vejledt af voksne. Korpset er åbent for alle uden hensyn til oprindelse, race eller tro. Korpset arbejder i overensstemmelse med et formål, nogle principper og en metode. Det består selvfølgelig også af det, vi kalder paragraf 3, formål. Den lyder: Det danske spejderkorps har til formål at udvikle børn og unge til vågne, selvstændige mennesker, der er villige til efter bedste evne at påtage sig et medmenneskeligt ansvar i det danske samfund og ude i verden. Ordet udvikle, det betyder blandt andet at uddanne, eller noget med dannelse eller opdragelse. Det kan også betyde at flytte folk fra A til B og udfordre dem. Og i det næste vil vi lige bruge lidt mere ned i udvikle. Det vi gør er nemlig at udvikle inden for 6 forskellige dele af den personlige udvikling. Fysisk, intellektuelt, socialt, åndeligt, følelsesmæssigt og kreativt. En vigtig del af vores formål er paragraf 4 i vores grundlov, nemlig den om spejderloven og løftet. I kender sikkert alle sammen spejderloven og løftet, så det vil jeg ikke læse op for jer. Den sidste del af vores formål er paragraf 5 fra grundloven. Den lyder: Korpset og de enkelte afdelinger tager ikke stilling i partipolitiske anliggender. Derimod forventes det, at korpsets voksne medlemmer personligt tager stilling i samfundsmæssige, etiske og religiøse spørgsmål. Så vores formål består altså faktisk af 5 dele. Udover at vores formål er en del af spejderideen, så er spejderprincipperne også en del af den. Der er 3 spejderprincipper, og de er defineret af vores verdensspejderbevægelser, nemlig WOSM og WAGS. WOSM står for World Organization of the Scout Movement, og WAGS står for World Association of Girl Guides and Girl Scouts. De er defineret duty to self, duty to others og duty to God. På dansk har vi valgt at kalde det den enkelte, omverdenen og det åndelige. Det sidste af de 3 elementer i spejderideen er spejdermetoden. Spejdermetoden består af 8 elementer: friluftsliv, patruljeliv, samfundsliv, værdier, learning by doing, medbestemmelse og ansvarlighed, oplevelser samt aktiviteter og færdigheder. Det er vigtigt at forstå, at det er spejdermetoden, altså en metode bestående af 8 elementer. Så når vi arbejder i løbet af et halvt eller et helt år med et halvårsprogram eller et helårsprogram, så er det altså vigtigt, at alle 8 elementer indgår i vores spejderarbejde. Nogle af elementerne er lettere at forstå end andre. En af dem, der tit forvirrer, er værdier, som i virkeligheden handler om at sætte spejderloven og løftet i spil, så vores spejdere bliver gode til at leve efter det. Learning by doing bliver faktisk også nogle gange misforstået. Det skyldes, at folk laver doing og glemmer learning. Det er vigtigt, når man har lavet en aktivitet, at reflektere over, hvad man har lært, og hvad det fremadrettet gør en i stand til. De 2 første elementer i spejderideen var altså vores formål og spejderprincipperne. Vi kalder det vores hvorfor.
Tilsvarende er det tredje element i spejderideen spejdermetoden, og det kalder vi vores hvordan. Det sidste jeg vil nævne er vores hvad. Det er nemlig alle de møder, ture, løb, lejre, arrangementer osv. vi render og laver. Alt det vi gør i praksis med spejderne, det er vores hvad. Spejderideen består altså af vores hvorfor, formålet og spejderprincipperne, og vores hvordan spejdermetoden. Og det vi bruger spejderideen til, er at definere det hvad vi laver. Det er det, der adskiller os fra SFO'er og andre organisationer og afdelinger, klubber, whatever vi nu kalder det. Det er nemlig, at vi gør vores ting med et formål, nemlig at udvikle børn og unge til ansvarlige samfundsborgere. I DDS program vil vi gerne hjælpe jer til at forstå spejderideen. Derfor har vi blandt andet lavet et hæfte om den. Vi har også lavet nogle hæfter om, hvordan man skaber attraktive aktiviteter baseret på spejderideen. Et af elementerne i spejdermetoden er patruljeliv, og det har vi lavet et hæfte om. Vi håber, at vi kommer til at lave hæfter om nogle af de andre elementer også. Derudover har vi en aktivitetsdatabase, som i modsætning til den tidligere faktisk er en rigtig database, så man kan søge i den. Vi er 5.000 ledere i det danske spejderkorps, og hvis alle ville dele bare én god aktivitet, så ville vi have 5.000 gode aktiviteter. Der er vi ikke endnu, men vi håber, I vil hjælpe os med at sprede ideen om, at vi alle sammen skal dele. Udover det står vi i DDS program for forløbsmærker, færdighedsmærker og diverse andre arbejdsstofrelaterede ting. Selve hovedudvalget i DDS program består af Christine Kvist, Birgitte Saxtorff, Troels Forkhammer, Pernille Pedersen og jeg selv, Jakob Brød. Der er en masse, der er tilknyttet DDS program på den ene eller den anden måde. Det gælder for eksempel Adventure Spejt Ligaen, Orkester- og Tamburkorpsudvalget, Søarbejdsgruppen, Arbejdsfællesskabet for Spejdercentre i DDS, Aktivitetsdatabasens redaktørgruppe, som netop er blevet startet op og for alvor skal til at i gang nu. Vi håber på at starte et nyt arbejdsstof- og aktivitetsudvalg. Så har vi Reflex, som er et seniorseminar, som desværre er blevet aflyst her i 2014 på grund af for få frivillige. Vi håber, at I kan hjælpe os med at finde nogle frivillige, der vil være med til at planlægge Reflex i 2015. Så har vi Sundhedspatruljen, som har lavet et forløbsmærke om sundhed og en sundhedspolitik og et hæfte om, hvordan man skaber sin egen sundhedspolitik. Så har vi Programfornyelsen, som er der, hvor vi arbejder med at opfylde vores vision om, at alle ledere forstår og bruger vores attraktive program. Det handler altså om at få skabt vores attraktive program. Det er en proces, der tager adskillige år, men vi tror, at det er et rigtig vigtigt skridt i den rigtige retning, så det er noget, vi virkelig knokler løs med, sideløbende med alt det andet. Sidst men ikke mindst har vi yoga, internationale oplevelser og globalt ansvar. Yoga har en del underudvalg under sig, for eksempel Tænkedag, Spejderdagen, Pennevenner, Spejderhjælpen, Jota og Joti, Sydsudan Forprojektet, Kenya-netværket, Bhutan-arbejdsgruppen, den internationale hjemmeside, Turarrangørgruppen, Explorer Belt, som er noget adventure spejt i forhold til udlandet, forløbsmærket Bro, som jo lige er udkommet, Messengers of Peace, menneskerettigheder og Youth Empowerment. Det var en kort præsentation af DDS program, Eksperter i spejderideen. Hvis du har lyst til at være med i programarbejdet, eller har spørgsmål, som det her oplæg ikke har svaret på, eller hvis du ønsker at få et oplæg ud om spejderideen, eller om aktivitetsdatabasen, eller om spejdermetoden, eller om spejderloven, eller et eller andet fra spejderideen, så hiv fat i os. I kan få fat i os ved at skrive til mig, Jakob Brød, på jb@dds.dk. Tak for jeres opmærksomhed.